Telefonjoke-podcasten er sponsoreret af Hotels25.dk. Det er Kent. Ja, goddag. Mit navn er Henrik Esbæk Hansen. Jamen, goddag, goddag. Jeg ringer fra Peugeot Danmark. Ja. Du har jo en Peugeot 306, som du har haft noget bøvl med. Ja. Det var gearkassen, der galt, men er det ikke rigtigt forstået? Jo. Jamen, der kom en anden på. Ja. Ja, jeg kan forstå, at du løber ind i nogle rasende flinke mennesker her hos os, som simpelthen har givet dig en ny gearkasse. Ja, den kører fint nu. Nu ligner det det, jeg havde forventet. Det må jeg sige. Ja. Det holdt dog hårdt. Ja. Jeg tog det til. Men nu skal du prøve at høre, vi har haft din gamle gearkasse til undersøgelse. Ja. Og for at sige lige ud, den fejler ikke en skid. Okay. Og jeg har en klar fornemmelse af, at det er dig, der har kørt den for hårdt i starten. Nej. Det vil jeg våge på at stå. Nej. Altså, kære ven, det her, det er jo altså ikke en Opel Kadett fra 76. Det er højteknologisk apparatur. Der blev spurgt dengang, om jeg skulle tage nogle specielle hensyn, udover at jeg skulle ikke gå over, hvor 4.000 omdrejninger, han sagde dengang, da sådan kom op i nærheden af det røde felt, og det har den aldrig været. Og jeg vil sige, den er ikke blevet kørt hårdt, nej. Den gearkasse, vi har her, den fejler absolut ingenting. Den eneste, der er i vejen med den, det er, at der er et skøvl, der har trådt på speederen. Jeg ved ikke, hvor det er sket henne så, fordi det er ikke her. Altså, jeg køber en ny Jamen, bil. Jamen, hvem skulle det dog ellers være? Jeg ved det ikke. Altså, har du haft andre til at køre i den? Nej. Ikke ud over mig og så konen der, eller kæresten. Og hun kører ikke. Så nej. Nej, men altså, når du køber sådan en vogn som den, jamen, så kan det da kun være jer. Jeg ved ikke, hvor du vil hen, fordi... Men der, hvor jeg vil hen, det er, at den gearkasse, som du har fået, den får du altså ikke gratis. Den okay. Bliver vi nødt til at sende regning afsted på. Hvad skal jeg sige til det? Du skal bare sige, at det må du undskylde. Altså, jeg betaler den ikke i hvert fald. Det garanterer dig, får du gør. Nej, nu stopper vi lige en gang der. Den vogn er ikke kørt hårdt. Den vogn er kørt ganske almindeligt. Jeg har været ude i det første halvår indtil flere gange og påtale. Jeg synes ikke, at gearkassen var i orden. Jeg fik at vide, at den skulle køre de der godt 5-10.000 km, så ville den være i orden. Det har den ikke på noget tidspunkt været. Du har jo kørt rally i den lige fra starten nærmest. Hold op, mand. Det er helt tydeligt, at der er blevet flået og revet i den, og der er blevet kørt alt for stærkt. Nej, det er alt for hårdt. Altså, den har på et tidspunkt der, ville trække den simpelthen låst af og trække af over i bakgear. Og det var ude at påtale, og han skiftede gear ud, og sagde, så er det i orden. Jamen, det har da sikkert også været i orden lige til at begynde med, indtil du begynder at jogge på speederen igen og hive stop i den. En halv. Du har ikke været ude at køre med mig, og det er høringsdag hjemme, når du kommer med der. Nej. Men der ryger en regning afsted herfra i dag, og den regner vi med, at den bliver indbetalt inden måneden er om. Ellers så ryger den til en kasse. Det høringes derhjemme, det du kommer med der. Kan nok vide, hvor lang tid den nye gearkasse den holder, inden den også skal skifte. Skal vi så bare blive ved med at skifte gearkasser for dig i al uendelighed, indtil du finder ud af at køre ordentligt? Stop en halv. Altså ved du hvad? Som sagt, du ved ikke, hvordan jeg kører, og det har været galt med den gearkasse lige siden jeg fik den. Jeg har også fået at vide, at det elektroniske også var noget, der du ikke rigtig havde styr på lige i starten. Den gik i stå nogle gange. Ja, det har jeg en fornemmelse af, det skyldes, at du sidder og leger med lyset. Nej, stop nogen halv. Altså, når bilen var kold, og for egentlig første gang, man koblede ud, så gik den i stå. Det er fordi, du sidder og blinker til alle venner, når du kommer forbi. Overhovedet ikke. Det har jeg vidner på. Kom med dem. Ja, det er faktisk en af dine medarbejdere, Thomas Grundahl. Fordi det her, det er Palle Bo, og det her, det er en telefonjoke. Hold kæft. Han er flink. Han er fyret. Han får noget sjov arbejde. Lige om et øjeblik kan du høre, hvad morgendagens telefonjoke kommer til at gå ud på. Men inden da skal jeg lige minde om, at telefonjoke-podcasten er gjort mulig af en sponsor, der hedder Hotels25.dk. Det er en hjemmeside, der kan hjælpe dig med at finde de billigste og skarpeste priser på hotelværelser rundt omkring i verden. Det er nemlig sådan, at præcis det samme værelse, det kan koste forskelligt fra den ene hotelsøgeside til den anden. Og Hotels 25, det går ind og søger på en lang række af de helt store hotelsøgesider på én gang. Det er meget simpelt og et rigtig godt produkt, som jeg varmt kan anbefale. Hotels25.dk. Du kan sige det til mig, jeg har kontor hernede. Okay, jamen ringer du for frikast? Ja. Jamen, det ser du ikke, da du præsenterer dig for. Nej, køkkenbranchens sikkerhedsråd. Det var ligesom den kasket, jeg havde på, da jeg ringede op. Okay. Men ja, den skifter jeg lige her. Skal lige have fat i kassen her, så tager jeg den anden kasket på. Hvad vil du sige? Frikast kasketten på til. Ja, nu har jeg den på. Hvad vil du sige til mig? Jamen, sagen er den, at jeg... Lyt med i morgen. Vi kan sgu da ikke leve uden at køkken her i lommen. Det må vi også kunne.